5,2 bar, det var den i hvert fald ikke på, da jeg startede. Lad være med at lægge proppen på jorden. Du vil ende med at sparke den væk. Anbefale, læg den der. Godmorgen, godmorgen. Alt vælter. Spændende. Nej, det er ikke spændende. Okay. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på DDB. Sådan set ikke stream. Det er først i morgen. Hvis det er i morgen. Og ellers så er det først søndag. Så vi prøver lige igen. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbass. Min kanal. Velkommen til. Jeg forsøger lige at køre over et kryds her. Du kommer lidt hektisk ind midt i min morgenstund, kan jeg godt se. Og det er simpelthen fordi, jeg har glemt lige at starte. Jeg havde fokus på, at der var en dreng, der skulle med. Og jeg synes, det er lidt vigtigere end vlogging. Det beklager jeg godt nok mig, og jeg ved godt, at du kan sidde og skælde mig lidt ud lige nu. Og det er også okay, det må du gerne. Du må skælde bare løs. Skæld og smæld løs. Det får vi bare ikke rigtig noget ud af. Det gør vi altså bare. Jeg har startet morgenstunden op, og jeg har sat mig ind i bussen. Der var ingen is på ruden. Yeah. Og så er jeg på vej ud for at hente det første morgenbarn. Første barn på turen. Jeg skulle så høre, eller kigge, se, hvad det var, faren han skrev sidst, da han sagde, at barnet åben på den anden side skulle med, men der var så ikke helt frisk alligevel, så den skulle ikke med alligevel. Så der var han lige hurtigt nok, som han selv sagde. Jamen, lad være med at jage børn ud af sengen nu, det kan ikke betale sig. Slet ikke, når de er syge. Jeg synes også, det er synd at sende børnene afsted med en snotnæse og alt muligt andet, bare fordi forældrene ikke... Og jeg ved det godt. Jeg vil nok også ende med at give min datter 14 dage fri. Jeg skulle lige til at sige ferie, fordi det er lidt det, sådan jeg ser det. Men jeg kan huske, kan du være ude af sengen, kan du også være i skole. Det var min fars regel. Er du ude af sengen, så er det i skole. Og sådan det var. Det var slet ikke til diskussion. Nå, at byde. Og det var ikke fordi det var fedt dengang. Der havde vi ingen telefon. Vi havde ingen iPad. Vi havde ingen computer. Hjemmecomputeren stationær med stort, fed, tyk skærm var lige begyndt at komme i visse hjem, hvor man havde penge. Og der var ingen TV på værelset heller. Nej, man var faktisk ret kedelig at ligge der og glo. Det var jeg godt nok. For ikke at sige meget kedelig at ligge der og glo. Du kunne læse, du kunne tegne, du kunne lege med spil. Men så var du ude af sengen jo, så kunne du jo godt... Så nej, det var meget irriterende at være syg dengang. Under mit tag, hjemme i min far, under hans regler, eller i hans regler. I ved hvad jeg mener. Pointen er bare, at den lille dreng deroppe, han er syg, og jeg har ikke hørt fra faren endnu, men det kan jeg stadigvæk godt nå indtil klokken, jeg mener nok indtil klokken 7, men hvis klokken er 7, så kører jeg derudefra den vej derover, så det bliver noget plus, fordi så er jeg lige pludselig bagefter, og jeg gider ikke være bagefter, jeg hader at være bagefter, jeg kan ikke lide at være bagefter, bagefter det er træls, det lugter tis, urin. Det var ikke dronevær i går, jeg tror, at Sarsus ikke det dronevær i dag, men jeg har taget den med. Og det er jo nok fjollet, fordi den kommer nok ikke op at flyve, sådan som vejret det ser ud lige nu. Men jeg håber lidt på, fordi jeg skal være flere timer væk hjemmefra, end jeg skulle i går. Vandbød. Jeg skal også over på værkstedet og skifte det bagdæk ud, som er nede bagpå. Fordi det er egentlig bare reservedæk. Og så spørgsmålet, om jeg får to nye, eller om jeg kun får et nyt, hvilket vil være underligt. Fordi så kan jeg lige godt skifte begge to ud. Så har jeg en anden reservedæk. Jeg ved det ikke. Men jeg skal i hvert fald over på værkstedet og have byttet dæk, eller skiftet dæk, have fundet min egen kapsel et eller andet sted. Det er ikke noget, jeg skal gøre det. Jeg går ud fra, at folk har styr på, at de ved, hvor den er, eller sådan noget eller andet stil. I don't know. Men det skete jo på en fredag, mega træls tidspunkt, og så sidst på dagen samtidig, så det var bare rigtig nedtur. Men sådan er det. Man kan ikke altid få det, som man vil. Og det er bare træls. Er det en Mikkel, der løber der? Det tror jeg faktisk var en Mikkel, der løber der. Åh, oh, lille Mikkel. Men vi ses senere. Det var lige mellem skolebørn og pensionist. Og efter pensionisten, så skal jeg over på værkstedet. Nu må vi se, hvad der sker derovre. I don't know. Om det er bare måsen ind, bussen op, så dæk af og dæk på, og så stæk ind. Eller om man skal til at lave noget ekstra ud. Ekstra halløj. Halløj. En mand i undertøj. Det kunne være en dame i tøj. En mand i dametøj. Nå, vi snakkes, vi ses senere. Jeg vil lige se, om jeg kan få på den mikrofon der. Der var så lille nutte, der lille mikrofon. Tror jeg står dernede. Jeg tror, jeg står dernede. Og det med min mobiltelefon, det beklager jeg godt nok. Det var en meget, meget skarp billedkvalitet, I fik der i går. Hold da. Op, det var ikke så godt. Og så er det meget sådan op i ansigtet. Hvorimod det her, der er lidt mere afstand. Trods den hænger samme afstand. Og det er samme afstand. Altså... Mikkel Rev far forvirret rundt, mand. Og han jagter et eller andet. Han forsøger simpelthen at lægge en harmis ned, eller leger med harmisen, eller hvad? Og det var syre. Mikkel Rev forsøgte at fange sig en harmis. Men det gav Mikkel Rev op på, fordi harmisen var alt for hurtigt til ham. Så nu sidder den over i læhegnen herovre. Lad os sådan rende ind på den anden side.
Okay, så det her, det er jo et tegn på, at det godt kan blive mulighed for droneskud. Der er to Mikkelrever. Nå, en baby... Nej, det er en harmis, der driller Mikkelrev. Haha, Mikkelrev! Det er en lille slemme buff. Hej Mikkel! Hej med dig! Hvad med dig, Mikkel? Han er lige derude. Nu har han lagt sig. Han er lige der. Der eller sted. For mine fede fingre kan du så ikke se ham. Har han lagt sig. Og kaninen, eller haren, den er lige lidt over bagved. Ja, han er sådan en slem lille Mikkelrev. Nu har han væk. Dyrenes forunderlige hvad? Så er vi i Esbrode, men godt nok lige færdige med den der bane. Jeg kan godt lige køre lidt stærk. Jeg kører lige lidt stærk. Jeg lå kun på 40, så nu ligger jeg på 55. Eller 50. Halv 60. Så vi er på vej ud mod min pensionister. Jo, der. Vi har afleveret alle skolebørn de rigtige steder og sådan noget. Der var faktisk ikke særlig mange i dag. Og endnu værre, når jeg skal hjem, der var en, han sagde lige her. Jeg skal altså ikke med hjem i dag. Og så er der en, der har sovet over. En, der stadigvæk er syg. Og så er der en, der er på ferie. Og han kommer så med her fra næste uge af. Og han plejer som regel at blive læst af oppe i storskolen, men han skal så af et nyt sted nu. Han skal af derude, hvor de læser de to store af. Så jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Hvad de kan derude, som de ikke kan derovre på storskolen. Om det er fordi, det er jævnalderen eller sådan noget. Der er nogle børn, der er godt med. Det er dejligt at se. Og så tidligere om morgenen oven i købet. De har fået en god morgenstart, det er helt sikkert. Herr Øffe! God dag, herr Øffe! Jeg har også set fru Øffe, de hører til ude i Mejlby. Jeg vil bare sige, at vi er i gang. Det har faktisk været en lille tips penge nu. Og den var god, den hund, den lavede lige lort der. Og der lille lort, den lavede god flot. Så fik jeg også at vide, at min første skolepige, hun er fødselsdag i morgen. Så der blev lige sagt, tillykke med det lille du. Og hun var rigtig imponeret over vejret i morgen. I stedet mellem 17 og 18 grader og høj solskin og bla bla bla. Nå, der er nok en opførelse ordentligt, men sådan husker jeg det ikke, sagde så bare til. Så var hun sur. Ej, så det passer i hvert fald ikke, jeg har været sød hele året. Er det nu også rigtigt? Altså, se det nu fra min side, ikke også? Alt det regnvejr. Ej, det er kun en dag, det drejer sig. Nå, før nok, okay. Jamen, så glæder vi os til i morgen, fordi så kan jeg komme ud og flyve med drone. Woohoo! Så det glæder jeg mig til. Og der er faktisk begyndt at blive tørvejr, så man kan også godt flyve med drone i dag jo. Jeg var jo hurtigt til at få den ind, når der kommer regn, bare den mindste smule. Jeg har lige nogle idéer, jeg synes, der kunne være fedt at prøve af eller teste af eller sådan et eller andet. Så er jeg den, der er smutski igenski, Boris Nielski, fordi vi har lige... Der er et nummer, jeg gerne vil høre. Jeg synes, det er så fedt, den måde, det starter på. Jeg skal lige se, hvor langt vi skal tilbage. Og så må vi lige få noget volumen på. Oye, tembo do futuro. No llamas tembo. Porque haber escuela no mi para atrás. Den er fedt, den der. Og den er fedt, den der. Den der, den er fedt. The urgency of creating seven days. One beat of the divine heart. Not a second more, but even the gods fear death. Altså selv guderne frygter døden, ikke? Oh my god, oh my god! Det er faktisk lige, når de ligger der, når de små guder der, de lige frygter døden. Det er jo sindssygt, når de gør det. Det kan vi sikkert ikke høre. Kan vi høre det? Jeg synes, hvor han er. Nå, det var lige det, vi spillede før. But even gods fear death. Ej, sig glade. Tus, endnu min maxi, kuxi, kaxi, ekstra byt, lalalala. Så har jeg kørt mine pensionister, og jeg har fået dem, jeg har ikke kørt dem over, jeg har bare kørt dem. Så jeg har taget dem fra A til B, og nu er de læsset af. Og så skulle jeg over på værkstedet. Så nu er jeg spændt på at se, hvad der venter mig over på værkstedet. Om de overhovedet er klar til en lille bitte bus som mig. Eller om jeg skal stå og vente på et eller andet, og så bliver sat i sving med noget andet. Jamen, jeg hader at komme derover. Jeg ved ikke hvorfor, men det gør jeg bare. Jeg sad bare lige og laver et kort ind i hovedet over, hvordan jeg kommer nemmest over til værkstedet. Den vej, jeg kører lige nu, er nok ikke den nemmeste. Nej, det var det faktisk ikke. Eller jo, det var det måske. Eller det ved jeg faktisk ikke. Næh, nu tager vi den her, så er det, vi gør. Fordi vi er mega seje. Vi er mega seje. Og det er det, jeg har besluttet mig for. Når jeg er sej, så beslutter jeg mig for det. Der bliver ikke tanket i dag. Vi har to streger. Manglende. Vi har manglende to streger på brændstof. Jeg ved ikke, om der eventuelt kunne finde på at poppe et eller andet op på mit schema i dag. Men det gør der sjældent. Efter at jeg satte pensionisterne af, så sker der ikke ret meget før pensionisterne igen. Jeg tager over, så får jeg ordnet det der med min bagdæk. Jeg går ud fra, at jeg får skiftet begge dæk. Det vil være besynderligt at kun give mig et nyt dæk. Det ligner som regel heller ikke værkstedet at gøre sådan. Men man skal aldrig sige aldrig. Men det giver bare mere mening, fordi ellers har du lige pludselig fire dæk, du skal gå og holde. Ja, det skal du alligevel, Brian.
Jamen, de slider meget ens, dæk. Dæk slider meget ens. På nær lige den der, jeg havde der. Jeg har lige været over på værkstedet, og så er der styr på det. Jeg har fået 2 nye bagdæk. Lækkert. Jom, mums, lækkert. Jamen, det er smås. Det sjove af det hele, det er, at man kommer over på værkstedet. Der er ingen, der ved, hvorfor man holder uden foran porten. Der er ingen, der kommer over og åbner op. Det plejer der noget altså at gøre, men så er det også, fordi de ved, hvorfor man kommer. Så jeg går over, så åbner jeg porten, og så siger jeg, hvad er der nogen mekaniker bare? Du kan godt køre igen, for jeg så bare ved. Hvorfor? Vi står og simulerer regnvejr, det er meget federe. Så det var der lige 2 mænd, der stod og brugte tid på. Og så var der en buschauffør, der sagde, nå, så ordner jeg dig det der. Hvad skal du have? Jeg skal bare have 2 nye bagdæk, tror jeg. Okay, det får du. Så jeg fik 2 nye bagdæk. Og der var en buschauffør, han kan godt lide at kravle rundt under neden og sådan noget. Han synes, det er meget hyggeligt alt sammen. Så det er fint nok. Og det sjove af det hele er bare, der er ingen, der ved, hvorfor jeg kommer. Bossman, han var der heller ikke engang til at fortælle dem, hvad der skulle ske. Så jeg måtte jo fortælle, jeg kørte forbi ham i går, og fordi jeg kørte forbi ham i går, der fik jeg nøje på, at der ikke var kommet ny navkapsel på den der nede. Så må jeg ikke have været over på værkstedet og ikke have fået ny dæk på. Det var rigtig konstateret fra hans side i hvert fald. Så nu kørte jeg derover, og så var der ingen, der vidste, hvorfor jeg var derover. Det synes jeg er sådan lidt. Ej, lort der er fugl, mand. Den er lige skidt på min rude. Nej, det skal ikke have lov til at gro fast, det der. Det er helt sikkert. Væk med det lort. Så jeg synes bare, det er sjovt, der er så stor mangel på kommunikation. Værkstedets mekaniker Ron ved det ikke. Hjælpemekaniker Ron ved det ikke. Buschaufføren, der bare skifter dæk for mig og flink, ved det ikke. Der var ingen, der vidste, hvorfor jeg var derovre. Der er simpelthen så meget mangel på kommunikation, det er helt åndssvagt. Så det er ikke engang sikkert, at der har været plads til mig, i det jeg var kommet derover. Så kunne jeg så enten holde der indtil der blev plads, men så var der ingen, der vidste noget. Altså, så kunne jeg bare have drevet en time derover på sådan noget. Det fucker mig op. Så bliver jeg irriteret, så bliver jeg galt, så bliver jeg træt. Altså, så er der bare nogen, der skal dø. Dø i nogen alder. Dø. Jeg er på vej hjemme. Hjem til Kirsten, se hvordan hun har det, den bedre sutterbuff. Den lille sutterbuff, lille sutterbuff. Gud, ja. Der er et birgeria derinde. Hvad hedder sådan noget? Dem, der bor derinde, de har med bistader at gøre. Og producerer honning og sådan noget, tænker jeg. De glor så meget, når jeg kommer kørende, fordi jeg har de der 2 dimser op min forrude. Det kan de overhovedet ikke. De tror, jeg er fjende eller ærkefjende. Sådan et eller andet. Ja, en bi i fritid, hvad er det for noget, vi bryster sig om det? Tager du vores produkt? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg bryder mig overhovedet ikke om bier. Og slet ikke vipse. Og brumbasser. Ja. Det er kun fordi, jeg bryder mig ikke om dyr, fordi det kan bide, og det kan stikke, og det kan gøre så mange ting. Der var bare lige et eller andet, der foregik, da jeg ikke vidste, hvad delen det var. En kvinde havde ikke lyst til at leve længere, eller sådan noget, det ved jeg ikke. Men der var i hvert fald en mand, der havde fat i hende, og så var der en, der stod og ringede på telefonen, og så tænkte jeg, så er det nok styr på det. Hun lignede en, der forsøgte at springe ud over broen, eller stikke af fra dem. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Måske skulle jeg stoppe sig, hallo, hvad har I 2 gang i? Og så kunne hun stikke af i mellemtiden. Nu får jeg dårlig samvittighed. Det var ikke en anholdelse i hvert fald. Men igen, hvis man forsøger at slå sig selv, jeg ved jo ikke, jeg aner ikke. Og det værste af det hele, det er det der med, at man kommer ind i et splitsekund, man aner ikke, om hun er stukket af fra bilen af, eller om hun er en fange, eller om de har kidnappet hende, eller om hun er et voldtægtsoffer, eller om hun faktisk bare er psykopat kvinde og bare vil dræbe sig selv. Altså, det kan jo vel, det kan jo synes helt være lidt af det hele. Verden. Ej, den er sgu mærkelig efterhånden, synes jeg godt nok. Verden er bare blevet mærkelig. Men det er nok det der med, at vi alle sammen har fået kamera og video og alt sådan noget der. Nu ser vi det bare. Nu ser vi det, frem for det vi gjorde før. Fordi før der havde vi jo ikke video i hånden. Vi havde ikke kamera i hånden. Vi havde ikke mobiltelefoner. Altså, det eneste der blev sådan, det var på hjemmevideoer. Altså, der var en gang, hvor alt ikke var tilgængeligt. Der levede du bare i en lille osteklokke-bobbel-agtig et eller andet, der synes at det hele var skønt. Og det havde det jo sådan set også været. Fordi du fik jo ikke alt det der information, der var negativ, og alt det der, som jeg forsøger at undgå ved at se nyheder og høre radioavis og sådan noget. Men jo, det gør man da sådan lidt en gang imellem. En gang imellem, så gør det på sådan lidt. Brian, har du hørt det der? Nej, det har jeg ikke hørt. Hvorfor har du hørt det? Jeg ser ikke TV, jeg hører ikke radio. Så er også bare folk, der antager, at man hører sådan noget. Så de begynder bare at starte en samtale. Er det noget værre noget, det der er sket dernede, det der?
hvad er det, der er sket dernede, og hvor det er henne, og hvad snakker vi om? Er du ligget under en sten? Nej, jeg er bare ikke interesseret mig for negativ information. Det er sådan set forskellen. Stop lige, ja. 30 sekunder, det kan godt betales. Blip, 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 blip. Jeg er på vej hjem. Indtil så jeg lige igen sit snit til at putte noget ind foran. Så jeg kører lidt hjemmefra, eller jeg kører hjemmefra kl. 12. På slaget 12. Så jeg kører over og henter en, der skal fra et eller andet sted til et eller andet sted. Jeg aner ikke, hvor det hen er. Men det får jeg først at vide i næste besked. Og så har jeg efterladt min drone derhjemme, fordi jeg har sådan lidt... Det regner ikke lige nu, men som jeg siger det, så lander lige få dråber på min rude. Det er sådan noget småsjatteri, der kommer lidt en gang imellem og sådan noget. Og jeg ved ikke, om det er nok til at køre en drone i luften. Og jeg vil ikke have... Jeg vil være så ked af, hvis jeg ødelagde den. Så jeg lader den blive hjemme, og så venter jeg på en tørværsdag med god solskin. Og skyerne ikke ser mørke og trist og trælse ud. Hold da. Han er ikke for fjernet dæk længe, ham der. Det plejer han ellers ved... Han plejer max at have to rækker til at stå. Dækmanden har ikke været her længe. Lange tid. Men jeg er fremme, og jeg vil lige ind og hente den her person, jeg skal have med. Og bagefter så kører jeg jo efter min pensionist, og så altså spørgsmålet, om den skal til Sultrup også. Det er der nogle gange nogen, der skal. De skal fra den ene lande til den anden lande. Sådan føles det i hvert fald. Nå, lad os køre se, hvad vi kan finde. Jeg kunne ikke huske hendes adresse til at starte med, men som vi stille og roligt kommer hen af, så dæmmer den, og jeg kunne været der én gang. Og den er rimelig ny, den adresse også. Men jo, det var en ældre kone, som jeg havde kørt med for 14 dage siden. Kan det ikke passe? Det er i hvert fald, det er i hvert fald inden for nærmere tid. Og hun kunne nævne to af mine andre kollegaer. Det synes jeg var lidt sjovt også. Jeg ved ikke, om det er en mening, at jeg skulle kende hende, eller vide, hvem hun er, eller sådan et eller andet. Det lyder i hvert fald sådan, når jeg sådan lige lytter til det, hun snakker om, så lyder det som om, at man gerne skulle kende hende. Man skulle gerne vide, hvem hun er. Fordi hun kender alle de andre chauffører. Jeg har ikke travlt med at stikke snuden i andre folks sager, det har jeg godt nok ikke. Ikke den slags der mennesker og sådan noget der, som bor i området eller sådan et eller andet, der vil jeg egentlig gerne bare være mig selv. Ha' mit eget hus, pas mine naboer. Naboerne hilser på og snakker lidt med en gang imellem, og især dem lige overfor. Jævnaldrende og frisk i sind og frisk i, der er noget et eller andet, som, hvad siger man, de kan noget, jeg ved det ikke, der er en eller anden form for kemi mellem mig og min nabo over på den anden side. Det ved jeg ikke, men det føler jeg i hvert fald. At de ikke føler, så skal de sige det. Det er meget nemmere at bare sige det til mig. Brian, vi har ikke den der pingpong kemi der. Nå, okay. Nå, men så lad jeg være. Så skal jeg bare fortsætte med at hilse. Og det er bare det, vi gør. Så hilser bare. Og det er en af de ting, jeg synes, der er så hyggeligt ved mit nabolag. Vi hilser. Det synes jeg er hyggeligt. Jeg går lige. Hey, dog. Hey. Men det der med at blande sig med folket og mængden. Altså noget, der er ikke meget luft i de dæk der. Der er luft i dækkene, der er den mængde, der måske skal være, men de føles som om, at måsen den kører lidt rundt. Jeg vil gerne have mere luft i mine dæk, end det der er der, det er helt sikkert. Fordi at jeg føler hele tiden, at den kører ud til den ene eller til den anden side. Forstår jeg ikke? Jeg er på vej over efter min pensionist, og det er sådan set den vej, vi kører lige nu. Og vi er nede på 3 streger i Brændstof. Sådan op, Bernice. Og det er sjovt nok, min egen bil er nemlig også ret livlig. Der skal altså heller ikke ret meget til på rattet, før den bevæger sig meget. I forhold til den her, der kan jeg altså dreje rimelig meget på rattet, før der sker noget. Jeg ved ikke, om det er en fransk bil, den er lavet sådan, eller hvad det er for noget, eller om der er en... Hvis du laver en bil, så skal den, når du drejer så meget på rattet, så skal den dreje så meget på hjulet. Det ved jeg ikke noget om. Det ved jeg ikke en dyt om. Det har jeg aldrig gået op i. Men den er meget følsom, min, når man drejer på rattet. Altså, jeg kan sidde sådan her med to fingre, bare køre den lidt op og ned. Så det er ikke fordi, jeg drejer rundt i et sving, eller det er ikke det, der sker. Men så skifter vi altså, så er der altså rimelig store udslag på vejen. På den måde har de egentlig sikret sig, hvis du ikke har styr på det, så har de egentlig sikret sig rimelig godt, at du har begge hænder på rattet, fordi så får du den der stabile drejning. Og det var noget værre ævel at sidde og komme over i. Jamen, det var det, jeg sagde i vloggen fra i fredags til jer. Det var ikke for sjov skyld, at jeg skrev ned på et stykke papir, hvad jeg gerne vil sige til Christian. Det er der altså en årsag til. Det er der bare. Og det er frygteligt med min ADHD. Så vi skiftede sidespor 6 gange. Vi aner ikke, hvad fanden vi laver herude, men det var herude, vi havnede op. Nå. Jeg kører op og henter med pensionister, og så ses vi lige efter pensionisterne og finder ud af, hvad vi skal køre med. Om vi skal køre op og snakke med en bitte. Om vi skal have den bitte fyr på hjul, eller om vi skal have den, om vi skal have noget imellem, eller før ham. Ja, det vil da i hvert fald være fjollet, når jeg lige har siddet og blinket til dig, mand.
Ej, jeg bliver irriteret over mennesker. At de fatter minus og fatter så lidt, mand. Det fatter kraftedeme ikke, mand. Pikkeluja! Yeah! Ja! Sådan, ja. Der er sgu lige en kollega, der står der med poteren i lommen. Og, han har godt mistet alle sine bukser revnet i dem eller sådan eller andet. Han havde også jeans på. Jeg har sat min pensionister af og trykket en ny tur. Og har fået den lille dreng ud på jul. Det var lidt noget pølse, fordi mens jeg sad og kørte med de her pensionister her, ikke, så var jeg jo så lige, at jeg blev ringet op og ind til, fordi jeg har lavet en forglemmelse. Og en forglemmelse, den kan også koste os penge. Jeg sidder og spekulerer lidt i, sammen med pensionister, så sidder vi snakker og hygger, og tænker ikke over det. Så ringer hun op, og så ved jeg udmærket godt, hvorfor hun ringer. Du har glemt at trykke igennem. Ja, det jeg har haft hovedet et vist sted, hvor solen ikke skinnede, fordi at, der var lige noget med nogle unge mennesker her, der skulle og en tur, der ikke plejer. Men jeg er snart færdig, så det er ren forglemmelse fra min side. Undskyld. Så det var det. Det var simpelthen det. Men jeg er på vej op for at få luft i bagdækkene, fordi det tror jeg simpelthen, jeg trænger til. Jeg skal i hvert fald have tjekket det der dæktryk der, det er 100%, og så skal jeg finde ud af, hvor dalende det der dæktryk der. Den drejer godt. Hvad med den der Mercedes der, så kommer du på hjemme en efterfølgende. Det var da belastende, mand. Der kommer en lille motorcykel larmende. Jeg ved snart ikke, hvad er, mand. Hun så blanding ud af ung og gammel på en og samme gang. Hvordan? Det er en gammel, det. Ja, det ved jeg saftsus med heller ikke der. Men jeg vil lige op og se, om jeg kan finde ud af at få noget luft på, for der hænger nemlig en luftpistol lige heroppe, som jeg vil benytte mig af, så jeg kan få noget luft ud af bagdæk. Og det kunne godt se ud til at være nødvendigt. Nej, jeg ved det ikke. Jeg skal i hvert fald tjekke det der dæktryk der, det bliver jeg nødt til. For det andet her, det fungerer ikke for mig. Og det gør jeg af. Så lad os gå og kigge på det. Her på siden af de køretøj et eller andet sted. Nogle gange så er det her i døråbningen, nogle gange så er det i brændstofdækslet. Og nogle gange, så står det simpelthen her. Det der skal der stå i fordækkene. Det er bar. Og det er PSI. Lad være med at blande tingene. Så det vil sige, at 5,2 bar skal der være i bagenden. Så det går jeg ned og tjekker op på. 5,2 bar, det var den i hvert fald ikke på, da jeg startede. Lad være med at lægge proppen på jorden. Du vil ende med at sparke den væk. Anbefale, læg den der. Og hvis du gør det, så lad være med at køre, før du har sat den på. Det er sket. Jeg har gjort sådan nogen her væk før, det er så dumt. Så, om på den anden side. Og det her, det var for kejl at tage dem på. Det skulle jeg have sagt mig selv, men sådan er det jo. Sådan er det. Jeg har fået luft i, og det er en verden til forskel. Ingen slinger i valsen længere. Og nu ved jeg så også, at det rigtige dæktryk er ude foran. Fordi, det ved jeg, Rasmus han lavede den dag, jeg holdt inde og vaskede. Der var han sød at tjekke min dæk, for han var i gang med at tjekke sin egen. Så det var rigtig, rigtig sødt gjort af Rasmus den dag, han lige gjorde det. Og nu kan jeg så bare mærke, nu er der ingen slinger i valsen. Jeg føler ikke, jeg har måsen ud over det hele. Så det er bare dejligt. Jeg skal op og hente en bitte, så det gør jeg nu. Og så ses vi imellem de to skoleture. Vandpytter er bare rigtig god hobby. Og regnvejr er rigtig dårligt dronevejr. Så det er jo godt, at der er nogle børn, der synes, det er hyggeligt at hoppe rundt i vandpytter. Og så kan vi dronefolk jo bare være rigtig, rigtig trætte af det hele. Og så bare synes, det hele er bare øvbøv. Og så bare evigt øvbøv. Og nu kalder jeg mig selv dronefolk. Jeg har fløjt en gang med den i en halv time. Ej, jeg har fløjt med den to gange jo faktisk. Men så er jeg godt nok forhåbningsfuld i forhold til vejret her op mod weekenden. Det kan jeg godt love dig for. Det vejr, det har bare været godt. Som i, det har bare været godt. Fordi at der var en pige, der sagde til mig i morges, at vejret det vil bare blive super godt og super lækker og solskin og alt muligt, fordi hun er fødselsdag. Så det er det, jeg sætter min næse op efter nu, og hvis hun ikke har det, så får hun vand på mandag. Kommer med en vandbazooka eller sådan noget, så skyder bare vand på hende. Så kan hun lære det. Så smager jeg med en vognstang. Vi er på vej over efter store børn, og ja, det er faktisk kun to styk. Jeg skal kun have to børn med. Jenny, den ene er faktisk det sidste barn, jeg samler op om morgenen, og det første barn, jeg leverer om... det første barn, jeg samler op om morgenen, og det sidste barn, jeg samler op om morgenen. De to børn skal jeg have med. Det er ved at sige, den ender ruten, mand. Det er fuldstændig mystifistisk. Og det er to børn, mand. Det er helt... Det er sådan lidt... Men det hænger ikke sammen på nogen måde, så det er positivt for mig. Og man kan ligesom sige, okay, fair nok. Jeg er stadigvæk lidt usikker på de her dæk her. De føles meget mærkelige. Altså, de føles som om, at det faktisk er flyderdæk, trods at jeg putte det rigtigt. Jeg var for hurtigt til at sige,
Det er bare ekstremt godt. Det er det faktisk ikke. Jeg føler seriøst, jeg flyder rundt, som om jeg kører på flade dæk. Altså dæk næsten uden luft i, der kan du bare, du kan skøje den halv meter eller sådan noget. Altså, jeg føler seriøst, at jeg ikke har kontrol i de dæk her. Så det her, det vil jeg lige ringe til bossen og så sagt, om man har hørt det fra andre chauffører. Og så vil jeg prøve at skrive det ind på vores Facebook-gruppe, om der er nogen af dem, der har fået nogle nye dæk på med grov mønster. Fordi det her, det føles lidt mere mærkeligt. Fordi det føles som om, jeg kører rundt på flade dæk faktisk. Eller, ja, flade er det jo ikke. Det er jo ikke, fordi der er ikke noget luft i. Men det føles som om, at du har sådan en... Hvis du nu i dag skulle se sådan her ud, så er det sådan her, du kører. Og så har du alt det der boblegummi ude i siden til at slide fra side til side. Det er meget ubehageligt faktisk. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Om det er mig, der pylder, fordi jeg ved, at jeg har fået nye dæk på. Og hvis jeg ikke har fået nye dæk på, så har jeg ikke registreret det. Men det kan jeg ikke forholde mig til, fordi det ligger i rattet. Den følger ikke med, når jeg drejer. Jeg tager lige et split sekund for den om. Nå ja, vi skal lige den vej. Meget ubehageligt. Men det er blevet bedre i forhold til, at jeg har fået luft i. Så er spørgsmålet bare, om der skal mere luft i. Men det ved jeg ikke. Jeg er på vej over på skolen for at hente, og så må vi se, om der er flere, der er med. Eller om der er færre, der er med. Det tror jeg ikke, der er. Men vi skal stadigvæk lige bagvejen over til skolen. Meget fuldstændig. Nej, vi tager den ned igennem Rebild Bakker. Eller vi tager den op igennem Rebild Bakker. Ja, det er det, vi gør. Jeg har bare lov til, jeg smule ved dig. Smule ved dig. The lovely one. He's a travel freak. Okay. Jeg har så fundet ud af, jeg ringede til bossmanden der, og så sagde jeg, hvad bossmanden, har du andre folk, der har brokket over de her dæk? Fordi jeg føler virkelig, enten så er de bløde, flade, eller også så er det bare sejlerdæk, altså jeg sejler ud over det hele. Jamen, jeg har hørt fra andre, siger han så, og så siger jeg, nå okay, cool, jeg skulle bare lige høre, og så vil jeg sige, hvis det var, du ikke har hørt det fra andre, så vil jeg bare sige, som værende den eneste, lad være med at bestille flere, for de er meget ubehagelige at køre på, som i... Sindssygt ubehageligt. Altså, nu sidder jeg så og tænker sådan en lastbilrende, ikke? Hvor lastbilen, det kører ud på motorvejen. De stille og roligt, så trykker de et vist sted. Og til sidst, så havner du op ned i den her revne her. Og hvis du har sådan nogle dæk her på, jeg kunne bare forestille mig det mest ubehagelige oplevelse. Man bare konstant sidder og drejer kontra. Eller også så sidder den bare og sejler op. Ja, nej, åh, ubehageligt. Men jeg tror, de er sindssygt gode om vinteren. Til minusgrader. Grønland, Færøerne, eller det nu hedder sådan noget. Der hvor der bare er koldt. Rusland. Derovre med dem, mand. De får 40 minusgrader. Jeg tror, de her dæk er rigtig gode. Fordi de er bare mega bløde. Og sejler helt ekstremt. Det var det, jeg havde for i dag. Det var, hvad jeg havde til jer. Nu er jeg hjemme og redigere. Hjemme og holde weekend. Hjemme og slappe af. Og så er jeg hjemme og stream i morgen. Hvis jeg ikke får en aftale med en eller anden. Og så i hvert fald så fald, så gerne på søndag i hvert fald. Så mit navn er Brian, og det her, det var den danske brumbas i min kanal. Håber du har nyt opholdet her. Muligheden for genseelse på tirsdag. For dit vedkommende. Håber du har haft en god mandag. Vi ses. Og hold den flyvende. Moin så længe.